God eftermiddag alle sammen. Jeg præsenterer mig. Jeg er David, stifter af WealthReader. Vi er så en platform inden for open banking, og det er en B2B virksomhed, og det er faktisk data, der er meget svært at forstå, hvis man kun forklarer det, som vi gør, for vi ender med at være en brik, der fuldender mere omfattende brugsscenarier. Og derfor så har vi bedt dem om at komme med os til Singular Bank for at forklare, hvordan de i nogle måneder nu har brugt os i en reel produktionssag og givet mening til det, vi laver, som i sig selv ikke virker. Vores produkt er en API. En API, der forbinder med enhver bank i verden og ensretter data. Virksomheder og privatpersoner arbejder med mere end en enhed. Det er en realitet. Og data er fragmenteret og spredt ud over forskellige enheder. Derfor var det nødvendigt at skabe nogle rør, altså kommunikationskanaler, så andre værktøjer altid kunne hente og forstå data fra BBVA, JP Morgan eller et hvilket som helst andet sted på samme måde. At data altid ville være tilgængelige, at en konto altid ville hedde en konto, en portefølje altid ville være en portefølje, og en ISIN-kode altid ville være den samme. Selvom det måske lyder meget indlysende, så eksisterede det ikke. I dag forbinder vores produkt 220 banker i 14 lande, hvor vi har vores fokus. Fordi vi er en spansk virksomhed, har vi fuld dækning i Spanien og Andorra og næsten fuld dækning i Portugal. Men vi fortsætter med at udvikle nye forbindelser, der hvor vores kunder har brug for dem. Og det er nogle af de anvendelsestilfælde. I rapportering af formue er en nødvendighed, når så en finansiel rådgiver ønsker så at få et fuldstændigt overblik over, hvad deres kunder ejer i alle de forskellige banker, har de brug for en API som vores. Vi er allerede leverandøren af adskillige værktøjer, som nogle af jer sandsynligvis allerede kender til, såsom Altair Software, Univesis, Atalaya, der fungerer som redskaber for rådgiveren til at få et samlet overblik over alle bankerne, opdateret dagligt, uden at det er nødvendigt at udveksle filer eller at skulle indgå specifikke aftaler med bankerne. Denne specifikke brugssituation er måske ikke helt unik for os her, men alle virksomheder arbejder typisk med mere end én bank og har brug for at have deres data samlet et sted. Ikke kun bankkonti, men de har også kreditkort, investeringsfonde og gæld. Alt dette kan de opnå med os. Scoring, der er et andet brugsscenarie, som jeg kort vil nævne, da det heller ikke er relevant her. Men forestil jer enhver kreditinstitution, American Express eller Corte Inglés, når de skal tildele en kreditgrænse til deres kunder, har de brug for at kende dataene. Så der er der en manuel proces, som er, giv mig dit kontoudtog, din seneste lønseddel, og de vurderer dig. Med ellers denne scoring behandles information på få sekunder, praktisk talt i realtid, og kundehåndtering der er der en anden ting, vi vil fortælle om i dag, fordi det også er relateret. I det øjeblik en ny kunde kommer ind i en bank, eller en rådgiver får en ny kunde, har vedkommende brug for at vide mere om sin kunde. Der er den manuelle mulighed. Fortæl mig så, hvad du har i den anden bank. Tag hjem, send mig pdf-filer eller opret forbindelse til din bank. Og i samme øjeblik ser jeg allerede på min skærm, hvad den kunde har. Så langt dataene. Jeg ved, det ikke er let at forstå, men Ruben vil forklare det meget bedre. Godmorgen, og det glæder mig rigtig meget at være her sammen med jer alle i dag. Jeg er Ruben Andres, og jeg er direktør for teknologi og drift hos Singular Bank. Vi er her for at fortælle jer om en meget interessant succeshistorie, som er opstået mellem WealthReader og Singular Bank. Men inden vi går i gang med det, vil jeg lige give jer en kort introduktion til, hvad Singular Bank egentlig er, for det kan jo være, at nogle af jer måske ikke kender os så godt. Når vi er en bank, der blev grundlagt for 5 år siden, altså ret for nylig, og som har fokus på kunden, ikke? Og i hvilken forstand? Vi er en uafhængig privat bank, ikke? Og vi prioriterer kundens interesser frem for alt, ikke? På den anden side, så har vi et 360-tilbud, ikke? Vi har åben arkitektur, der gør det muligt at investere i over 25.000 investeringsprodukter, både for privatkunder og digitale kunder. Og på den anden side, så har vi en topmoderne teknologiplatform, som vi løbende fornyer og udvikler, og som vi er overbeviste om er nøglen til succes, ikke sandt? Altså kombinationen af finansielle eksperter og rådgivere, der arbejder tæt sammen med teknologien. Vi er altså en bank, men vi har 2 mærker. Den første den er fokuseret på wealth-segmentet, ikke sandt? På segmentet for store formuer. Og den anden, som er bank, er en 100% digital bank. Vi har ingen kontorer, og vores kunder kan udføre deres transaktioner via vores digitale kanaler, ikke?
men med den samme serviceportefølje, som vi tilbyder vores privatbankafdeling. Her det er nogle af bankens vigtigste data. Helt enkelt forvalter vi 16 milliarder kroner i aktiver for vores kunder. Vi har et univers af over 20.000 fonde, 2.400 ETF'er og indeksfonde og over 250 anbefalede muligheder. Vi har et team af analytikere, der udfører analyser af over 2-3.000 virksomheder og over 900 obligationer. Hvis I følger os på sociale medier, kan I se det, for vores egne analytikere deler løbende indhold åbent også. Det er noget ret innovativt i branchen. Og vi har 17 kontorer til segmentet for privatbankvirksomhed og over 160 bankrådgivere. Jeg må sige, at disse 16 milliarder, der er blevet skabt i de sidste 5 år, opkøb af porteføljer, hvilket er en vækst, jeg vil kalde overvældende. Og nu vil vi gå videre til det, vi er kommet for at tale om i dag. Vi kalder det vores projekt er ud over Singular Bank. Det er et projekt, vi har udviklet sammen med Wells Reader, og som giver os et 360 graders overblik over kundens porteføljer, som ligger ud over Singular, og som er i andre finansielle institutioner. Her der har vi en lille demo af portalen fra Well Reader, hvor vi, hvis vi er bankmanden, direkte ville have alle oplysninger blanke, trykker vi på knappen for at tilslutte andre enheder. Sammen med kunden vælger vi, hvilken type produkter vi ønsker at tilføje, fordi produktet tilføjer både off-balance og passive produkter. Her har vi porteføljen af selskaber. Vi kunne for eksempel vælge Santander Private Banking. Når den er valgt, så vil den bede os om brugernavnet og adgangskoden, som kunden selv vil give os. Ved at acceptere vilkår og betingelser, kan vi oprette forbindelse, og derfra har vi al information vedrørende dine investeringer, som du foretager hos den pågældende institution. Her der kan vi se flere institutioner, vi har tilføjet. Vi har endda tilføjet Singular Bank for at kunne udføre kvalitetstest, ikke sandt? Om de aktiver, den returnerede, var korrekte eller ej. For eksempel, lad os sige, at vi går ind i en af Singulars porteføljer, som kunne være Santander eller BBVA, og vi har alle SIM-koderne, produkt, beholdninger, pris, vægten, den har i porteføljen, og endda afkastet i perioden. Porteføljebevægelserne, ja, det er et meget interessant emne, men udover alt dette, hvis vi igen vender tilbage til oversigten over aggregerede konti, vil jeg fremhæve, at bankmanden selv kan eksportere disse balancer til Excel, og derefter bearbejde dem med værktøjet. Vi arbejder nu på at integrere via API med vores rådgivningsværktøj for at kunne se de porteføljer, der er inden for selve institutionen, og de porteføljer, der er udenfor, og dermed lave simuleringer. Og et meget vigtigt punkt er dette, at vi kan opdatere data med blot et klik. Når kunden har givet os mulighed for at forbinde til deres konti, har vi i 90 dage mulighed for at fortsætte med at opdatere disse konti. For at være konkret, hvad vil du fremhæve ved denne løsning? På den ene side, der har vi den bedste teknologi inden for API-forbindelse til konti, der ligger ud over Singular Bank, ikke sandt, til porteføljer uden for Singular Bank. Roy kan sige det, for jeg har arbejdet med teknologi de sidste 20 år. Jeg har arbejdet med mange aggregatorer, og den del, der er uden for balancen, dækker det ærligt talt ikke særlig godt, vel? Det har altid været et forbedringspunkt. På den anden side, herved opnår vi at give bankrådgiveren vigtig indsigt og få denne holistiske og formuebaserede vision af klienten for at kunne finde muligheder eller give mere personlig rådgivning. Og til sidst dækningen. Dette er yderst vigtigt, ikke? For i sidste ende, hvis vi ikke kan have den god dækning, så har produktet ærligt talt ingen gennemslagskraft. Den har fuld dækning i Andorra og Spanien. Den inkluderer også 12 andre lande, heriblandt nogle meget interessante som Schweiz, Luxembourg og USA for segmentet privatbankvirksomhed, hvilket betyder, at vi er ret godt dækket ind med vores kunders portefølje. Og nu, hvad har vi opnået med ud over Singular? Hvilken indvirkning har det haft for os? På den ene side, dataindsamling. Hvordan gjorde vi det? Dette gjorde vi jo allerede dengang, ikke sandt? Men vi var nødt til at bede kunden om at eksportere data i Excel og fra deres online banking, eller nogen kom endda med det på papir, ikke? Nu er vi gået fra 3 til 5 dage i bedste fald, fordi der er kunder, der har sværere ved at sende informationen til kun 10 sekunder, ikke sandt? Afleverer man erklæringen, venter vi 10 sekunder, og så er data tilgængelige. Menneskelige fejl, ikke sandt? Den operationelle risiko med papir, Excel, uden at overføre al den information til systemet. Med dette har vi reduceret til 0, ikke sandt? For informationen kommer fra kilden, ikke sandt?
Teamets operationelle arbejdsbyrde. Altså, med komplekse kunder brugte vi op til 3 timer, ikke sandt, på at udføre denne aggregering, når vi først havde modtaget informationen. Med dette er automatiseringen nu helt komplet, og vi forventer at spare omkring 1500 timer årligt, og hvis produktet bliver en stor succes, så sandsynligvis endnu mere. Tilgængeligheden af konsolideret information. Dette er meget vigtigt, for du udfører rådgivningen i januar måned og har så en ny opfølgende samtale med kunden i marts og skal bede om al dokumentationen igen for at få det fulde, holistiske overblik opdateret. Med dette produkt ved blot at trykke på opdater-knappen har vi alle informationer indlæst og klar igen. Og til sidst, oplevelsen mellem kunden og bankrådgiveren. Her har jeg ingen tal, for vi lancerede produktet for kun en måned siden, men det er åbenlyst, at det vil forbedre kundens NPS. Men der er der en anden meget vigtig indikator, som jeg tror, vi altid glemmer. De har nok glemt den, tror jeg, i den digitale transformation, og det er medarbejderen ikke. Det er medarbejdernes Net Promoter Score. Vi tror på, at vores bankrådgivere vil kunne fokusere mere på rådgivning og glemme de mere operationelle opgaver, som ikke skaber værdi. Kort sagt, som konklusion vil jeg sige, at takket være Well Reader har vi forvandlet lavværdi driftstimer til højværdi og strategiske timer for vores kunders rådgivning, hvorved de får mere agil og langt mere pålidelig rådgivning takket være de data, vi integrerer gennem Wells Reader, og dette var så den case, vi ville præsentere for jer. Jeg vil bare gerne takke dig, at I er kommet for at støtte os og fortælle det videre, for det er blevet godt forklaret, og jeg tror, det er forstået. Mange tak til jer alle for at deltage i præsentationen. Tak. Okay.